Det er min tissemand, der gør anus rød, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Pik skal være hård og ikke blød. Det er min tissemand, der gør farmand glad, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Men sæt ikke munden på den før. Min tissemand, den har fået en klat haktur. Hvad er det, der gør, at Arbus livret det er sæd? Hvad er det, der gør, at Hjalne han vil være med? Hvorfor boller drisser Theo alt det de kan? Hvorfor skal Nyman altid have noget til sin søde tand? Det er min tissemand, der gør anus rød, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Pik skal være hård og ikke blød. Det er min tissemand, der gør farmand glad, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Men sæt ikke munden på den før. Min tissemand, den har fået en klat haktur. Hvorfor har Freddy altid ondt i sin nums? Hvorfor kigger Nick altid på mig og tænker mums? Hvorfor rejser Ben hele vejen fra sit land? Hvorfor så jeg det kur stå og kysse med en mand? Det er min tissemand, der gør anus rød, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Pik skal være hård og ikke blød. Det er min tissemand, der gør farmand glad, og en stønne lyd, der gør spermen sød. Men sæt ikke munden på den før. Min tissemand, den har fået en klat haktur.